kan man få, har jeg hørt. Kan man det? Ja, man kan sgu. Ja, det har jeg ikke en skid forstand på. Jeg var så vundet over min hund. Hun gik lige så stille og roligt ind, og Geren gik lige så stille. Det tog bare super sejt ud. Ja, stille og roligt. Hun er fandme også så stille og dolle, når hun går ind meget for sig. Men hun var slet ikke med forne i dag. Det var ikke, hun koncentrerede sig om alt muligt andet. Det kan du se, når du får det. Nå, okay. Fordi hun hører på dine kommandoer, men hun ser ikke forne, synes jeg. Jamen, hun løber godt nok efter dem. Ja, men hun kigger ikke. Hun gør, hvad du siger. Ja. Hun ryster, da hun kommer. Jeg har jo nogle gange, hun ryster, som jeg ved ikke, hvad som en æble. Det er meget forskelligt, hvad hun gør. Jeg kan godt lide, at hun sidder derovre, for hun har et fantastisk overblik. Ja. Og hun står jo fandme op og er helt vågen. Fuldstændig. Hun står jo også op og kigger, om vi gør det rigtigt inde i den der. Og det er bare, jeg får 70 point, så er det fint for mig i dag. De der katteldrenge der, de har lidt deres egne meninger. Ja. Men det er lige, hun løb ud på hegn, som hun skulle den ene gang. Det tænkte jeg, altså jeg ved godt, det tager tid, men det var bare pisseflot, hun gjorde det. Ja. Men hun kiggede, når man ser det, hun kigger ikke rigtig på forne i dag. Hun kiggede meget ud mod udgangen. Ja. Hun vil gerne ud. Hun vil gerne hjem nu, så hun gider ikke være holdet mere. Det er jo bare sådan. I går var det varmt, og i dag er det godt. Hun er jo... Ja. Så er hun lidt skadet, og ja, det har været en lang tur hernede. Ja. Nu er hun i hvert fald pakket ind, så hun kan klare til, hun kommer hjem. Ja. Så det er super, det creme der. Ja. Altså, det burde. Jeg har noget til hesten også, som tager betændelse og snøv, og så det smører hende med. Det tager jeg bare med hjem lige fra hesten af, så smører hende med. Det er præcis. Så skal det sgu nok gro sammen. Ja da, det er jo bare en hudafskrivning. Du kan jo se, hvordan hudafskrivninger ser ud på os. Ja. Det er jo også noget betændt lort. Ja. Jeg har engang pillet småsten ud af min store søn, han tog styrt på knallerten i shorts. Hvis der ikke komme herovre for at sige farvel også, så vigtigt han laver det. Det gør han vel. Ellers må jeg over efter. Bliver træt af at vente, så kommer han vel. Ja. Han skulle lige vide, om I var okay, og du skulle begynde at ryge. Men jeg kan lige vide, om Mirella var okay også. Han er meget omsorgsfuld, faktisk. Ja. Det var faktisk pænt. Super!